har ørepropper i, så jeg kan faktisk overhovedet ikke høre, hvad jeg siger. At det begynder at blive lidt varmt herinde. Jeg kan ikke finde mine natbukser i nat. Så prøv at se, jeg har taget min bluse på benene. Ja, nu står jeg op. Ej, jeg skal tage mig sammen til tøj på. Prøv at se på, what it was! Nu er vi lige kommet ned til badesøen, de andre ned og bade. Det gider vi ikke. Jeg er ikke ned og bade. Det er sådan der, det ligner, at det er rigtig godt vejr. Det er også godt vejr, men det er kun 17 grader eller sådan noget. Men prøv lige at se her. Meget idyllisk. Wow, ej, det ser faktisk virkelig fint ud. Ja, det gør. Prøv at se her, vi kan se dem, de står derhen. Kan man ikke suge? Sofie, Malou og Viggo og Troels. Viggo, hudspring! Jeg holder den. De går ned ad trappen. Pigerne går ned ad trappen. Ja. Ej, hvor er de nederen, mand. Så kommer de tilbage. Var det dejligt? Altså, I var dernede sygt længe. Ja, altså jeg var så tæt på os. Det var fantastisk. Nå, jeg kom sgu også i. Det var sgu for lækkert. Og nu sidder vi lige og tørrer. Sofia er kommet! Yeah! Hun kom faktisk for ikke så lang tid siden. Og nu spiller vi ølbowling for første gang. Det har vi ikke gjort endnu. Og... Ej, Rona! Oh my god! Rona og mig, vi spillede på hold sammen lige før, og vi var så dårlige, og vi kunne slet ikke ud af det. Siden jeg forlod holdet, og Sofie er kommet ind, så er Rune bare on fire. Nå, jeg var mega dårlig til at opdatere, men status er, at Sille er kommet. Det er Kærcam. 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 Kær. Hvad hedder du? Præsenter dig for vloggen. Mit navn er Bertram. Hej Bertram, godt at se dig. Lige måde. Er det ikke bare dejligt at få sådan en mobil? Hvorfor ikke Bertil? Der var ikke flere i'er. Okay, far. Ja. Og Magnus spiser lasagne. Og piger, hvad er I? Hej Nat, jeg er vlogger. Du er en vlogger. Jeg er vlogger nu, okay? Den er ikke startet. Hvor mange er der? 5. Men den er der. Men er det 5 for mange? Status er, at det begynder at regne, og vi fryser, vi kan ikke komme op i gear. Så nu vil jeg druk live, fordi at campen over for os holder event. Så vores leg, det er, at man skal oddse på nogle af dem, der står inde i vores camp, og så skal man oddse noget. Han er ikke fikset. Nej. Han har prøvet på nogle sko, han ved. For mig ligner det sådan der Salem on the Wish. Vi vinder fucking hårdt. Hun er den største menneske, kender i verden. Det er det. Vi oddser på vores lille flok. Vi oddser på, hvem der først laver et nice dance move. Hvem der først står en fod. Og det er det, vi laver. Fordi vi skal op i gear. Ja. Film lige på Kajbox. Kajbox. Han har vundet. Klokken er 11:30, og mig og Sofie, vi kalder den for i aften. Jeg kan ikke mere. Ja. Altså i morgen så tager jeg ikke til nogen andre camps, jeg er her. Ja, i morgen er vi kan. Jeg gider det ikke. Nej, det er ikke det, worth. Jeg ædru at gå, og så kom vi her tilbage, og der var god stemning, da vi kom tilbage. Alle de andre piger, de sad og havde det mega sjovt, havde det fest, og vi kunne bare ikke tøne. Nej, vi er blevet ædru. Ja. I morgen tøner vi op. Og det er den sidste dag i morgen. Sådan er det. Jeg forstår ikke, det går så hurtigt. Man har lørdag, søndag, mandag, man har 3 dage. Godnat. Godmorgen.
Klokken er 9:30, og der er faktisk virkelig stille. Og sygt dødt. Det var mega koldt i nat. Så jeg tror, det er derfor, der er ikke nogen, der står ved nu. Okay, så er vi... Godmorgen. Så er vi i gang igen. Brunch. Brunch! Jeg har ikke været til at gå aften. Heller ikke mig. Det skal være hænder på 2 dage. 4 minutter. Jeg børste kun til en gang. Så var halvandet. Og frygt? Var det en gang om året i 3 timer? Det gør jeg fysdag! Hvorfor man flytte ud af det? Hvad er status lige? Ej, det var alt for sjovt, undskyld. Er det vodka? Ja. Jeg har kommet i den der flaske, så det ikke vejede så meget. Det var en god prank. Det smagte mintu. Det kan jeg godt lide. Okay, så ved vi det. Hvis man ikke har mintu, så tager man bare børster tænder i vodka og tandpasta Zendio med, hvad for en smag? Grøn smag. Nå, så bliver det sikkert også optaget godt i tandkødet. Jeg synes flydende drøm. Ja, så smager den bare af. Nu holder vi Breezer fest. Ej. Ej, det er smukt så nede i den her kasse. Hvor mange er vi? Nej, jeg var ikke bare lige åbnet. Er det nok? Cheers! Det er fordi, vi har virkelig svært ved at tønde op, for nu er der blevet gået efter Breezers. Der er købt 3 kasser. Resten af Breezers står her. Tak! Jeg er så nervøs. Den var god! Nej, det gælder jo ikke. Nej, ved du hvad? Skål på den. Den var god. Han løb så 3 gange. Manus! Famla! Tre, 2, 1 til gang. Så har vi lige gemt alle breezersne herinde. Det har vi gjort, fordi at Malte er kommet. Han er mega stiv, og han skal ikke drikke sig stiv i lækre breezers. Og vi har været over i alle mulige. Hej Malte, jeg hedder Louise. Hvad hedder du? Helø. Det er fordi, jeg er i gang med at filme en vlog. Ja, vloggen. Hvad sker der? Jeg har fået for mange vælvebånds. Og det er bare sådan, det er sådan noget, der sker på Roskilde. Du ser mega cute ud. Jamen, det er jeg også. Ja. Fordi det er jeg. Det ved jeg godt. Ja. Men tag en stol og slå den ned. Jeg er ikke cute. Det er fedt. Ej, det er fedt. Jeg kan ikke engang se, det regner på video. Junge er allerede kastet op. Har du kastet op? Jeg er over i... Oh my god! Ej, det ligner ikke engang, det regner så meget, men det gør det. Ej. Så noget ryg. Ej, hallo. Ej, hallo, jeg er slidt. Jeg er lige gået ind i teltet for at hente denne her. Og vi skal tørre lidt op nu. Så nu tænker jeg, at vi laver runde hindbærshot. Jeg tror, jeg tager sådan lidt der shotglas med. Jeg synes, der var nogle hernede. Bingo! Kom så, tag en tår. Det er bare ekstra protein. Excellent! Jeg må ikke være sart på festivalen. Ja! Har Malte taget din snus? Den har så. Eller sol. Tag et shot og kom videre. Så tag et ekstra shot og tud over det. Jeg kan bare rundt. Der er lige 2 tårne der. Det er bare lige 7 shot. Læg fireball!
rimelig stærkt af kanel, det der. Jeg skal finde ud af, Det kan jeg ikke, jeg har brækket mig den der før. Ja. Hvorefter? Ej, hey! Det kan jeg ikke lide. Det er der ikke noget, der hedder. Jo. Nej, det er den der, Sofie. Det kan jeg slet ikke. Wow. Er den så klar? Kæmpe shot. Det er ikke så lækker. Ej, hun ser så nydelig ud. Hun ser så godt ud. Ja, det gør. Wow. Ej, den der må man ikke få. Rune, den skal tydes. Raptor! Ej, hvad er det? Rune! Det er sådan, at man måler stivhed fra ind til Malte, eller ind til Kristen. Jeg har stadig ikke helt fundet ud af, hvad det der ind til Kristen var. Men... Rune! Ej! Er det mig, det der? Er det mig? Mig? Ja, det er mega cute. Og din hage der. Ej, skål. Skål! Nej, jeg har ikke fået din børs på video endnu. Kan du ikke lave en god en? Ja, det kan jeg ikke lige nu. Skål. Det var faktisk okay. Hej. Ej, jeg kan se mig selv. Ja, du kysser. Okay. Hvorfor sidder du her? Jeg havde lige brug for en pause, fordi jeg havde så mange kvinder inde i mobilen. Ærligt, det er bare rent kvinder, og det er sådan, ikke mere nu, ikke mere nu. What the freak is what the what? Men kvinder, de er også bare dominerende, og jeg bliver lidt bange for dem en gang imellem. Det er vi jo nødt til. I kan jo ikke opføre os ordentligt uden jer. Uden os. i Berlin. Vi vil gerne have slikkepind. Er I med på en vlog? Er det okay? Ja. Okay. Luksus. Tak. Jeg vil også gerne have et par. Tak. Ørepropper. Ej, tusind tak. Status den er, pigerne fra Labcamp, de kommer hos os, og nu spiller vi beerpong, og jeg er i gang med at vinde, fordi jeg er mega god til beerpong. Og hvem er lige kommet? Nej, ikke Celine, derovre ved Troen. Martin, ja! Martin er lige kommet. Hej, jeg hedder Martin. Og det der så er sket, det er, at der er en dude, der har gravet hash ned under mit tæt. Nå ja! Så
politivogn lidt. Mener du det? Ja. Var det det, der skete? Derfor han ikke gad at grave op. Han stod der og kiggede mere i lummeren. Ja, han var skræk. Jeg venter lige lidt, fordi sådan du skal ikke blive bustet. Så skræd han deroppe efter. Under mit telt. Ja, ja. Der er et rigtig sikkert sted. Og så kommer han senere på dagen, og så ligger der bare et telt ovenpå. Og nu skal vi have limoncello shot. Limoncello! Det er vigtigt, du finder det gule shotglas. Nej, det gule shotglas. Hallo! August. 25. august. 23. Intet pressure, Bjørn. Men vi skal giftes næste år. Og du skal fri til mig inden da. Jeg er brugpige, og du skal blive fri inden da. Ja, Bjørn er skær. Du skal fri til mig. Nej, det er mega feministiske, men det er mænd, der spærer kærester, og det er mænd, der frier. Klokken er august. Jeg har sat det i kalenderen. Nej, du skal fri faktisk hurtigt. Fordi vi skal være noget. Vi skal forlåse os. Alex! Lige pludselig kom Sille. My tip is dope, say ain't the banana. Nu lærer jeg at tage en bold. Det tager vi The man them too inconsiderate, Master buys Bond. that hotel smoking cigarette, and up with the Finnegan. She got fit, but she wanna get fit again. Drinking apples. Det er øl, jeg kan ikke lide øl. Det er du nødt til. Du sagde, jeg skulle starte med en halv. Nå, du kan bare tage en halv. De kan sgu da ikke give mig en lille diller. Det lærer jeg det sgu da ikke af. Det er du god til, jo. Jeg kan ikke lide øl. Hvad sagde du? Er jeg god til diller? Nej, du skal starte med at tage den. Du skal tage den i munden og så knæle. Det forstår jeg ikke. Tag den i munden. Det kan jeg jo ikke. Jo, bare tag den i munden. Men sig mig, hvad jeg skal gøre. Store tårer. 3, 2, 1. Kvart ølbong til mig. Tillykke. Tak. Hvad får jeg? Og vi går nu alle sammen. Hvad hedder hende der i brun? Det ved jeg ikke. Pia! Du slip væk fra dig. Han er veldig. Vi kan bundet den her snor lidt bedre. Jeg tager ham bare i hånden. Godt. Jeg synes, det skal hedde taber, Jeppe. Ja, føj. Hvor vi begge verdens flotteste pæk. Det tror jeg ikke. Undskyld, hvad sagde du? Jeg tisser lige. Du har bare Nej, du må tisse ind i suppen. I see the boys. Okay, der er fanclub. Vi venter lige til de andre går. Dig med Jaco. Ja! Fashion eller noget industry. Rigtigt. Fiskeham. Tag dit sådan, hvor han lukker øjnene. Kan hun lige klippe, hvor du lukker øjnene? Hvis August siger, Hvis du er stejf, Ej, hvis alle vil stejf. og Viggo ser ikke så stejf ud. Hvis jeg vågner op i morgen, så vågner jeg i Lydskæben. Ej, det håber jeg også. Og Celine skal også være der. De Ja. har en aftale, at I to sover i mit telt. Jeg har taget efter med hele aften, så Har du? Nej. jeg er helt væk. Nej, det var for sjov. Mor, det var for sjov. Ja. Jeg har overhovedet
Undskyld. Undskyld, mor. Hvordan smager den? Fanden Morten! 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 Det er dejligt. Godt. Mere saftevand, mere saftevand.